Og så kommer sporten for sportens Verden. for Morten. Her kommer Nielsen med sporten. Jeg er så sport fra i verden. Det ligger over ved England og i Sverige, Chile, Midtøst, kom. Det ser på skade. Under kampen mellem Leeds vandt 2-0 over Chelsea. Og vi skal videre med musikken. Peter han er ved at finde det næste nummer. Så her kommer Peter. Ja, men du var ikke herinde sidst, men endte op at sige, hvem der spiller det er alle Dollars nummer her, Wake Up i nat. Jeg har